som pædagog, så bliver jeg også inspireret. Jeg synes, det er skæbeskønt at sidde og bare faktisk kunne nyde oplevelsen sammen med ungerne. Og sidde og se, jamen, hvad er de egentlig optaget af? Hvad fungerer? Og så kan jeg jo tage nogle af elementerne med. Jeg kan ikke lave den her fine opstilling, men jeg kan tage nogle elementer med og bruge i hverdagen. Og det kan være noget med lyd og altså det der med at være helt stille, eller bruge instrumenter til at skabe en opmærksomhed for børnene. Så jeg tager mange ting med mig. Hvor er fisken? Nå, hvad så? Kan man få noget nattero her? Nogle af de børn, som har svært ved at koncentrere sig, altså for eksempel bare ved oplæsning, jamen de er med på en helt anden måde. Det er de selvfølgelig også på tv, men her der får du både duft og følelser med ind i oplevelsen, og det betyder rigtig meget for børn. Ej, jeg bliver da stadigvæk båd nede i din lomme. Så kom ind til mig og få te, har jeg sagt. Oh. Så meget hellere ned hos Musse. Man kan jo se, at den musik, der bliver spillet, noget af det gør simpelthen, at børnene de er fuldstændig stille. Altså, det er sådan et lidt magisk øjeblik, ikke? Og så kommer der lidt gang i musikken måske, og så understøtter det også, at børnene de får lyst til at bevæge sig. Man kan næsten ikke lade være. De er frigjorte som sådan nogle børn. Det er os, der begrænser dem, kan man sige, ikke? Nej, Søren. Jamen, har jo helt anderledes, end jeg troede. Vi arbejder jo meget med sproget, når man er i daginstitution. Og lige pludselig komme ind og få ord sat sammen med alle sanse, hele sanseapparatet, det gør bare, at du tager ordene ind på en anden måde.